Målmandspladserne på det engelske landshold er i spil, mener Joe Hart, som håber at snuppe en af dem. Joe Hart har haft en vanskelig sæson i West Ham, og forleden spillede han sin første kamp for holdet i 4 måneder. Han er udtaget til det engelske landshold, hvor han er en af 4 kipere i truppen og skal kæmpe om pladserne med Jordan Pickford, Nick Pope og Jack Butland. Han, Southgate, Red, virker loyal, men pladserne er i spil. Der er 3 målmandspladser og nogen, der gør det rigtig godt i Premier League, siger Joe Hart ifølge Sky Sports. Hart har 75 landskampe under bæltet, og efter en hård periode i West Ham er han klar til at tage kampen op og vil ikke lade sig påvirke af kritik udefra. Det lader jeg ikke påvirke mig. I min position vil det få dårlig indflydelse, hvis man lader sig påvirke af det. Jeg er mig selv, og jeg fortsætter med at arbejde hårdt. Jeg har arbejdet hårdt hele mit liv, og det kommer jeg til at fortsætte med, om jeg spiller eller ej. England skal møde Holland og Italien i 2 testkampe i denne landskampspause. Stream England, Italien på Eurosport Player.